Jeg skal nemlig videre til Nordjylland, og jeg kommer fra Nordjylland. Det jeg plejer at sige, når jeg kommer hjem, det er ikke grund af, at mange år var marketingchef i Wonderful, nu er chef for VK i Tyskland. Det er på trods af. Det er det også selvfølgelig. Hvis Danmark er en ren marketingorganisation, mit perspektiv på Aarhus 2017 det er et afsætning til et marketingperspektiv. Det vi glæder os over, det er, at 60% af alle gæster i Danmark, det er tyskere. Vi kan jagte 95 ud af de 100 retninger til København. Og så nu når vi er her, så kan vi glæde os over, at i Region Midtjylland, der er der flere tyske gæster, end der er hele Sverige, inklusive Stockholm. Men det er jo sjovt noget med de her tal. Churchill sagde, om man kun skulle statistikken selv havde husket med. Den nederste røde graf, vi ser bag med mig til venstre, den viser en vækst på 400% for vores kritiske venner. Jeg er glad for, at det er mig og ikke Steven Sange, min kollega fra Virginia, der er inviteret i dag. Og jeg tror, at det er Danmark og Norge og Sverige, vi skal få volumen i de gæster, som vi skal til vores region i forbindelse med weekenden 2017. Jeg er klart så sjov at sige, når jeg jagter køen i bagen i CPH på vej, studietur til Shanghai eller Singapore eller Rio, og nu lige til Hamburg i stedet for. Der er noget at studere. Og så ved jeg godt, at når der er studietur på programmet, så er der også andre elementer i det. Det er svært at kæmpe imod samlerpiger på banen, som er godt kunne argumentere for, at der også er et eller andet at se på i dag på bar. Det er sådan en helt anden sag. Jeg plejer at være rigtig ked af, at mange danskere taler dårligt tysk. Det er ikke hårdt at lære at tale tysk. Og det synes jeg er synd på mange årsager. Det er fordi jo Tyskland på kulturelle scene, det er for alvor verdenskultur. Litteratur, musik. Vi ender gå hjem og finde Thomas Mann frem på Bogholm. Men selvfølgelig også business. Tyskland er big business. Tyskland, de er gode til at sælge, de gør det gerne på engelsk, men de køber på tysk. Så lær noget tysk, og lær det matematik. Ikke mere København, men før vi tager til Aarhus Midtjylland, så er vi en tur op til Vendsyssel. Eller rettere, hvor hjemme alle der bor faktisk i Aarhus. Hvor mange af jer har egentlig en Allan Olsen-plade stående hjemme på regionen til Simon? Det er måske heldigvis, jeg har. Det er jo Danmarks Bob Dylan. Uanset jeg godt ved, at det vil være en god original, en dårlig kopi. Givet kultur, der også skal i dag, så tænkte jeg, at jeg starte med musik. Jeg plejer lidt på dig, Ivan. Og det vil jeg også gøre i dag. Han lavede det nye album, Jøb hedder det, og der er der en sang, der hedder Lyse Sort. Det er blandt andet. Vi voksede op ved havet. Vi lyttede til det kugle. Vi var ikke så meget fra The Beatles, før John Lennon kom til Thy. Men da hammer jo Bruno, vi stoppede fjerds liv. 2 på en kalder. Det synes vi godt om det alligevel. Det er fantastisk kunst, og i samme sang, der fortsætter han sin beskrivelse af det plads, jeg nogle gange oplever. Lidt københavnagtige baggrund, og nu har Vestkysten i hjerte, hvor han siger, de her græs mellem tænderne fra Nordmand, de pudser kostbare fjer. Men der er altid været den nordiske køkken, der er kommet op af marken der. Nå, når jeg tager ham med, så er det fordi, han er spændende af rigtig, rigtig mange årsager. Den der plade Jøbs udkom i april. Den blev kun sat til salg i Silkeborg i Frederikshavn og via Sparkøbmænd i Nordjylland. Men den var som nummer 1 på hitlisterne. I en måneds tid, hvor der liggede som nummer 1, og det var en fornøjelse. Så røg det en bog over ham. Indtil man fandt ud af, at det var sin downloads. Den her plade kunne man ikke downloade, man kunne købe altså i den gammeldags format. Han var god til at lave hype omkring sig selv og det her album. Han lavede en verdensturné kun i Vendsyssel. Udsolgte huse. Og det er virkelig der, hvor jeg tænker, at vi måske har lært det at gøre os. Fordi oversat på det, så bliver det aldrig heldigvis. Men det Olsen jo har gjort med det her, det har han gjort sin meget, meget, meget større. Det gør det meget, meget mindre. Jeg tror, vi kan lære et og andet af Olsen, og lige lave lidt mere til dig, Eva. Den har du fortjent, fordi du
Nej, det ved jeg selv hvorfor. Han kommer fra Frederikshavn, vores ven. Og i Frederikshavn der er de med den der pellestrand, hvor de har fanget en række pelmer ned ude i Bank på strand. Det er alt sammen meget godt. Han er Frederikshavn og ude, så han siger: Frederikshavn, din palmestrand, gør dig ikke eksotisk. Måske forsigtigt lige, men ikke for mig. En røvpalle bliver tatovering, gør ingen kvinde erotisk. Jeg holder mest af dig, fordi du er. Det tror jeg, vi kan lære noget af også i Aarhus, når vi designer et program, og hvad det nu er, vi skal have gjort i forbindelse med 2020. Når vi skal realisere kulturturismepotentialet fra Tyskland, så skal vi huske, at vi er lillebror. Det vil sagtens være, at når vi får et halvår kigger sydpå, at vi tænker, det der, det er volumen, det er jo sagt 60% af alle vores gæster. Men se den anden vej fra, så er Danmark niche. Og se i Hamburg. Man har jo rigtig morgenkamp i Hamburg, han møder kl. 10 i Vejle. Selv i Hamburg, der har vi en lille markedsandel. Og det må vi jo kommercielt agere efter. Jeg tror, Lars Hamann fra Jordmuseet, der er jo et sted. Er det for Lars? Eller sådan? En af dem, som kommer sent. Men vi har ganske nye sidste måned gjort til et lærerstykke, som vi også skal tage med os i arbejdet her. Den er nye i kassesystemet. Fantastisk! Verdensklasse. International klasse. Og derfor selvfølgelig også internationale ambitioner. Lars kontaktede os og sagde, vi vil rigtig gerne, hvis vi får nogle tyske kulturjournalister til at skrive om det her. Vi vil gerne invitere dem op, vi vil så gerne give dem en dejlig middag, og der kan vi gerne vil. Og vi sagde til dem, det vil vi gerne gøre en indsats på. Vi har en journalist ansat, der har et stort netværk, og kender mange journalister, og der er mange tyske journalister, gennem år og dag har været mange steder i Danmark og skrive om Danmark. Også på kulturområdet. Det er vi desværre bare at konstatere, at uanset det her, det er fantastisk, så mislykkes det. Vi skattede bredt rundt Hamburg Abendblatt til de bredere landsdele af aviser i Tyskland. Vi fik faktisk et par aftaler i stand. De meldte afrød i dag, før de skulle være kommet afsted. Det er den hårde darwinistiske linje i verden i 2030. Også i kulturverdenen i 2030. Fordi, hvorfor det? Og her kommer det der perspektiv ind igen. Så det sige, at du begynder at komme selv kulturjournalister til museet? Det glæder mig rigtig meget. Det glæder mig rigtig meget. Så det er bare rigtig. Det glæder mig rigtig meget. Ja, vi er optimister. Det er der en stor grund til at være. Men vi skal være optimister på et oplyst grundlag. Og det her perspektivet er rigtig, rigtig vigtigt. Vi har med kulturredaktøren, som vi jagtede på Hamburg Abendblatt. Prøv at vende ud på ham. Prøv at tænke på, hvad han får af henvendelser. Og prøv at tænke på, hvor mange fantastiske byer med unikale i Europa, der findes. Og jeg tager vel om Paris og London, men altså byer, som vi kan se, som har 150, 200.000 indbyggere. Aarhus har fantastisk unikale. Jeg har set Aarhus i hjertet, jeg har læst i Aarhus. Jeg mødte så gang med Kone i Lufthavnsbussen fra Tirsdorf. Men vi skal være super dygtige, og vi må ikke være naive. For at blive i Tyskland, der bor 1,8 millioner mennesker i Hamburg. Denne by i verden har den største koncentration af Porsche. Det er, jeg har ikke talt på det, men igen, det er den blandt byer i verden, hvor kulturforbruget er suverænt størst. Og dels er der et fantastisk udbud i murstenen. Det er, hvad det er. Men hvad der sker i en by af events, sjov og kultur og spars. Nogle gange er vi i et kommercielt markedsføringsperspektiv, siger vi, der ligger 2 paradigmer. Så tager København eller Berlin for eksempel, som eksempler. Hvordan kan vi lave flere gæster til København? Er det fordi, vi skal sige København? Og der er bred base, alt muligt spændende hele tiden skal i København. Eller skal vi sige, København har en helt særlig udstilling til Bøge, der har f.eks. en jazzfestival eller en særlig udstilling eller andet. Og så er naturligvis, at vi skal begge det. Men jeg tror, at når vi er Aarhus, og der viser tallene også en tydelig tal. Aarhus vækster går heldigvis fantastisk godt. Hotelpriserne er skyhøje, hvis nok.
sammen med Silkeborg, de højeste i Danmark. Men Aarhus er ikke hverken København eller Berlin. Men det er derfor, det er fantastisk, at vi, når vi har den anden springspil på, altså København, men Aarhus, men den anden, Risenskøv, at vi nu får et Rethink 2017, som bliver en fantastisk trampolin. Men vi skal kende vores tyskere, og vi skal droppe stereotyperne. Dem her, det er jeres kunder. Nogle af jer husker Minerva-modellen i 90'erne og Henrik eller hvis din nabo var en bil og alt det her. Når vi selv drømmer om at komme til Rethink 2017, så skal vi huske, at når vi skal positionere den drøm, så er det de samme naturlov, der gælder, som når Nestlé sælger instant kaffe eller afsælger biler. Altså naturloven inden for markedsføring, det er anderledes hos jer, som de er alle mulige andre lidt mere kedelige steder. Det her, det er en model, som rigtig mange marketingafdelinger af tyske virksomheder, de navigerer ikke af Tyskland. Kort fortalt, det her er de livsstile, som ligger bag de her kartofler, der kan se bag mig. Det er der en lang historie, der skal være kort. Jeg havde været området statistik på Aarhus Universitet. 12.000 surveys, en masse revisionskryds, faktaanalyser og så udkrystalliserer sig selvfølgelig nogle sammenhænge. Jeg ved jo, det var som jeg, som er til Danmark, andre gymnasielærer har typisk katar, og en skilder af som ferie over og en pibe. Det er den samme, ikke selvfølgelig. Og det er selvfølgelig det, som vi på baggrund af data kan bruge offensivt, når vi skal ramme vores gæster. Her er der taget nogle billeder på, og fordi I er sådan nogle, som I er, så vil lige, hvis jeg nu bare kan have billederne og bag kartoffeldiagrammer, så vi med det samme kunne finde ud af, hvem det skulle være i hvilken kartoffel. Og det er jo blandt andet, fordi Danmark og Tyskland er ikke så forskellige lande. Faktisk så er I alle sammen tyskere. I ved det bare ikke. Det er jo kun 160 år siden, vi sagde 164. Og I tror, og I er, men mange tror, at vi er angelsakser, og vi ser engelsk tv-serier, og hører amerikansk produceret musik. Men det er ikke. I jeres sjæl, der er I germaner. Det er selvfølgelig helt andet og meget langt historie. Men fordi vi er germaner, og fordi tyskerne elsker Danmark, og fordi tyskerne har en fantastisk økonomi, og fordi tyskerne er helt vildt kulturerede mennesker, så har vi stort potentiale. Og jeg er meget optimistisk i forhold til 2017. Noget, som er fedt for os, når vi er en lille niche, jævnfør alle de andre byer, som vi gerne vil støtte vores kunder fra os. Så har vi hele det her big data, data mining omkring, hvad vi i online-verdenen på at ramme vores gæster. Relativt spidst, men rigtig, i stedet for at gå ud og skyde med spredhav. Så jeg er super spændt på at se programmet. Det lyder rigtig, rigtig spændende. Og jeg tror, at de går rigtig lide at forsøge at relatere potentialet fra først Danmark, Norge og Sverige. Tak.